Hvorfor jeg skriver så gode bøger? 2. Dette var sagt til tyskere, for jeg har ellers læser overalt. Luther udsøgte intellekter, prøvede karakterer, opdraget i høje stillinger og pligter. Jeg har ligefrem virkelige genier blandt mine læsere i Wien, St. Petersborg, Stockholm, København, Paris og New York. Overalt er jeg opdaget, hvilket jeg ikke er i Europas fladland, Tyskland. Og lad mig bekende, at jeg glæder mig endnu mere over mine ikke-læsere, sådanne som hverken nogensinde har hørt mit navn eller ordet filosofi. Men hvor jeg end kommer, her i Torino for eksempel, bliver hvert et ansigt glad og venligt stemt ved synet af mig. Hvad der hidtil har smigret mig mest, er, at gamle torvekoner ikke har fred, før de har fundet deres sødeste druer frem til mig. Så meget må man være filosof. Man kalder ikke for ingenting polakkerne for franskmændene blandt slaverne. En charmerende russerinde vil ikke et øjeblik kunne tage fejl af, hvor jeg hører til. Det lykkes mig ikke at blive højtidelig. Jeg driver det højst til forlegenhed. At tænke tysk, føle tysk. Alt kan jeg, men det overgår mine kræfter. Min gamle lærer Ritschl påstod lige frem, at jeg endda konciperede mine filologiske arbejder igennem en parisisk romancier. Absurd spændende. I Paris selv er man forbløffet over tout mes audaces et finesse. Udtrykket stammer fra Monsieur Taine. Jeg er bange for, at man hos mig helt ind i de højeste, de dithyrambiske former, finder det salt iblandet, som aldrig bliver dumt, det vil sige tysk esprit. Jeg kan ikke andet, Gud hjælpe mig, amen. Vi ved alle, nogle ved det lige frem af erfaring, hvad en langøret er for noget. Nu vel, jeg våger at påstå, at jeg har de mindste ører. Dette interesserer ikke så lidt fruentimmerne. Det forekommer mig, at de føler sig bedre forstået af mig. Jeg er anti-æslet par excellence, og dermed et verdenshistorisk udyr. Jeg er på græsk, og ikke bare på græsk, antikrist.